Hej. Hej, så sidder vi her. Jeg er Jimmy og jeg er Martin. Og vi sidder herude på i dyrehaven på, hvad hedder det her sted? Det hedder Ulvebakken. Ulvebakken. Du skal næsten vende kameraet, så folk lige. Jeg tror godt man kan godt se lidt. Det kan du godt se. Hvor om alting er, så sidder vi her og er faktisk på en walk and talk ude i dyrehaven og lige nu har vi besluttet os for at sidde her og mærke taknemmelighed. Simpelthen mærke taknemmelighed for at sidde her og jeg er selv opmærksom på, i forhold til det, jeg møder med mennesker i min omgangskreds, hvor vigtigt det er at være taknemmelig for det, vi oplever i livet. Fordi når vi mærker taknemmeligheden for det, vi oplever i livet, så kommer der mere at være taknemmelig for. Mm. Okay? Altså, det er det på mange måder, så handler det om det. Og for mit vedkommende, så går jeg i øjeblikket og udvikler mig i en blandet landhandel mellem tillid og frygt for at leve og være i livet. Mm. Der er godt nok mange ting at være... og være taknemmelig for, men der er også mange ting, synes jeg, der har skabt frygt i mig. Kender du det? Mm. Og det er jo altså, det er i hvert fald noget af det, som jeg arbejder meget med selv. Så en lille hilsen herfra. Jeg ved ikke, om har du noget at tilføje, Martin? Nej. Det har jeg faktisk ikke med det interessante perspektiv, det der med... Jo, ved du hvad, jeg havde en lille ting at tilføje. Da du sagde, vi snakkede omkring det her med taknemmelighed. Så vil jeg bare tilføje, at jeg havde været glad for på et tidspunkt at lave sådan en gratitude journal, hvor jeg skrev 10 ting ned hver dag. Yes. Og så gjorde jeg så det i 30 dage. Ja. Yeah. Og efter jeg så havde lavet det i de der 30 dage der, så kunne jeg reflektere tilbage, og så kunne jeg se alle de forskellige ting. Og så giver det en form for power, at man kan bladre tilbage og se alle de forskellige ting. Fordi du glemmer det jo. Det er jo ligesom drømmen. Når du først har været vågen i 10 minutter, så har du glemt alt om, hvad du har drømt. Mm-hmm. Så det er altid noget andet. Og ligesom jeg lavede sådan en drømmejournal, det er altid noget andet, og så kunne bladre tilbage, og så se alle de forskellige ting igen, og så blive mindet om det igen. Og så har du dem med gratis der, og så skal du ikke til at finde på dem. Fedt. Og så kan man bare bruge dem. Så det mindede dem om. Herligt, jeg kender det. Jeg har selv prøvet det. Godt nok kun med 3 ting. Men jeg har også, lige for ikke at den her video bliver for lang, så vil jeg bare afslutte med at sige, at jeg anerkender fuldstændig det, du siger. Det er rigtig, rigtig givende. Og så har jeg så hørt, jeg har ikke selv gået noget igennem sådan rigtigt endnu, men hvis du laver nogle ting, du er glad for, du har været igennem nu i dagens løb, og så samtidig skriver 1 eller 2 ting ned, du glæder dig til i morgen. Ja, lige præcis. Det giver ja. En endnu større power. Mm-hmm. Tak, fordi I lyttede med her. Og have en rigtig fantastisk aften. Hej.